I funktionen grundoplysninger i den grå menulinje kan I se de grundoplysninger, som allerede er skrevet ind vedrørende barnet. Det er CPR-nummer foruden navn selvfølgelig, adresse og indskrivningsdato osv. Dem har I jo ikke brug for at ændre på, men nedenunder der er der nogle felter, hvor I kan skrive noget ind om helbredsoplysninger, medicin, vaccinationer eller diverse grundoplysninger. Dem kan I komme til at rette i eller skrive ind i, hvis I klikker på den grønne knap Redigér. Så bliver det hele til skrivefelter. Alt det øverste her behøver I ikke at forholde jer til. Men hernede i sundheds-, medicin- og vaccinationssskrivefelterne, der kan I skrive det ind, der måtte være relevant for barnet. Og nederst er der en kasse for øvrige grundoplysninger, hvor I kan skrive noget ind, informationer, som er værd at gemme på. Når jeg har skrevet det ind, der skal skrives ind, klikker I igennem, og det vil så være udfyldt, og man kan altid klikke på Redigér og gå ind og ændre nogle oplysninger, eller skrive nye oplysninger til.